Velkommen til fjerde afsnit af historiske begivenheder, der dog ikke drejer sig om en tur med kystbanen her. Nej, for vi skal tilbage i tiden, nemlig til årtusindskiftet, hvor Danmarks Jernbanemuseum kunne fejre sit 25-års jubilæum, hvilket skete i weekenden den 18. og 19. august. Men nu er det ikke selve jubilæet, der er fokus på i denne her lille fortælling, men derimod selve optakten, hvor der kom materiel til museet fra DSB Museumstog, dengang tre aktive værksteder, der lå i henholdsvis i København, Roskilde og Randers. Og i Roskilde var man i weekenden før jubilæet i færd med at klargøre de to damplokomotiver, der skulle deltage i festlighederne i Odense, nemlig PR908 og R963. Det blev så i øvrigt sidste gang R963, der i år kan fejre sin 100-års fødselsdag, havde i underkedlen. Fyrkassen var nemlig revnet, og penge til reparation har desværre endnu ikke været muligt at skaffe, så lokomotivet har siden da været indsat, men eksisterer dog stadig. Også PR908 er hensat, og det har lokomotivet været i mere end 15 år. Og at gøre det køreklart igen er en omkostning tung affære, så det sker næppe. Så blev det tid til at lukke portene og rangere fra remisseområdet til Roskilde station. Kort tid efter dukkede MY1101 op fra København, og efter de to togstammer var rangeret sammen, kunne der sættes kurs mod Danmarks Jernbanemuseum i Odense. I Randers var der også aktivitet i weekenden før Jernbanemuseets 25-års jubilæum, hvor man var i gang med at klargøre R946, som desværre ikke længere eksisterer. For den blev for nogle år siden ophugget, fordi en istandsættelse ville være for kostbar. Hvilket skal ses i lyset af, at Danmarks Jernbanemuseum intet får i tilskud fra det officielle Danmark, altså fra Kulturministeriet, der jo stort set forbigår vores industrikulturelle arv. Nå, men så blev det tid for R946 til at drage mod Odense.
Om torsdagen var der også aktivitet i Randers, hvor blandt andet de to damplokomotiver K563 og E991 skulle afsted for at deltage ved Jernbanemuseets 25-års jubilæum. Og det var MZ1401, der skulle fremføre toget. Et lokomotiv, som for tiden også er hensat, hvilket jo også er gældende for damplokomotiv E991, der ikke har været i drift siden år 2010. Ja, så er vi trådt ind i nutiden igen, og jeg vil lige til slut her nævne, at ud af de 5 damplokomotiver, der blev præsenteret i denne her lille fortælling, er der kun et af dem, der i dag er aktiv, nemlig K563. For som nævnt er de 3 hensat, mens det fjerde er 946 er ophugget. Og med de ord vil jeg have lov at sige tak for denne gang og på gensyn.